til min video. Har I set min flotte overskæg? Og nej, det er ikke fake. Det er købt ordentligt og redeligt. Nu skal I se min kone. Men er hun ikke pæn? Og så en flot bikini. Kom, lad os gå ud i haven. Ja, vi har en rigtig grim have. Man skulle tro, det var hønsen, jeg havde lagt lortet. Nå, nok om det. For helvede lys. Jeg tager lige min grimme klipklapper på. Det er ikke yndige, vel? Det skulle man da heller ikke tro. Smukke. Det er sgu da dig, der er smuk. Det er en hønstende ægte menneske. Kom, nu skal vi ud. For helvede. Har du set dig? Det ligner som om Cruella det vilde har efter. Nu skal vi op og hoppe. Kom nu, skat. Altså, vi kan jo ikke have dit hår ligner en flagstang. Ja. Vi er i teksten da. Af med skoene. Mit overskæg går blevet for langt siden sidst. Lad os da komme op. La, man skulle tro, det var løgn, at min røv, den var flot der bare. Jeg er der. Skat, min lille yndige næsehornsfisk. Lad os hoppe til dagen den. Kan I se de der høns helt derovre? Det var sgu da den, der lavede min dame. Du er ved at miste din bokser. I skal sgu ikke se. Det er livestream. Skal vi lige se den røv? Okay, den er faktisk ikke nok om det. Nej, vi skal have det sjovt, når julet det bliver hårdt. Farvel og tak.